Facadedøren er en vigtig del af din boligs æstetiske udtryk. Det er det første, der møder dine gæster, når de kommer på besøg, og har derfor en helt speciel betydning for mange boligejere. Spar-vinduer har et kæmpe udvalg af facadedøre, så du får præcis den facadedør, der passer til netop din bolig. Vores facadedøre findes i 4 forskellige materialer: fyrretræ, mahogni, træalu og plast. Du kan vælge mellem 12 forskellige farver, og vælger du træ eller træalu, kan du som noget helt særligt også vælge mellem en farve indvendig og en anden farve udvendig. Samtidig findes en lang række muligheder for at vælge detaljer og tilbehør. Du kan blandt andet vælge lydglas for ekstra støjdæmpning, trelagsglas for ekstra isolering og forskellige åbningsretninger. Vælger du en facadedør med glas, leveres den altid med moderne superlavenergiruder. Spar-vinduers produkter er energimærket. Dette giver dig en garanti for de allerbedste isoleringsegenskaber. Vi producerer på vores egen fabrik i Dansk Design, og du får altid 10 års garanti med i købet.